Okay, hej og velkommen til Jobcenteret. Mit navn er Frank. Hej, mit navn det er Kjeld Olesen. Yes, hvad har du så fortalt mig i dag? Jamen, nu skal du høre, jeg arbejder som skraldemand hele mit liv. Men nu er efterspørgselen efter skraldemand, den er simpelthen faldet. I Ringsted Kommune? Ja, og jeg har ikke noget arbejde lige pt. Jamen, så har jeg to muligheder til dig. Du kan enten vælge at... der er meget stor efterspørgsel efter vejarbejde i Ringsted, grundet ny motorvej og ny jernbane, som der skal køre ind til København. Så der er meget stor efterspørgsel efter dem. Du kan også vælge at flytte til Nyborg på Fyn, hvor der er en stor efterspørgsel efter skraldemænd. Jamen, det er jo nogle gode valgmuligheder, du kommer med det. Ja. Jeg kan ikke rigtig... Nej, men vi ser helst, at du skynder dig ud og i arbejdsmarkedet. Ej, der var ikke lyd på. Fuck noget af det. Ej, det kører fucking godt. Vi kører bare videre, vi kører videre. Men hvad var det, du sagde, du helst ville? Jamen altså, du kan jo vælge, om du vil flytte til Nyborg og blive skraldemand, som du altid har været, eller om du kan være vejarbejder i Ringsted til at bygge den nye motorvej. Og blive hjemme. Du vil gerne blive i Ringsted? Jamen, det vil bare være hurtigst muligt? Ja, så hurtigt som muligt. Jamen, det er super. Så bare jeg får noget flot arbejdstøj. Du har også noget orange noget med sikkerhedssko og sådan. Jamen, det er jo perfekt. Det er perfekt. Ryger du også? Jeg ryger også, ja. Jamen, det er jo perfekt. Så er der jo nok mange venner. Ja, ja. Så tager jeg et stykke snus eller to. Ja, du kan godt drikke bare. Ja, vi drikker bare til bjørn. Det er super. Jeg ser, hvad jeg kan gøre, så får du et job lige inden for næste to måneder. Jamen, det er perfekt. Super. Tak for det. Tak for det. Vi ses.